Alex, velkommen tilbage til vores Let's Play verden. I dag skal vi, jeg tror vi skal et smut i Nether. Og så tror jeg simpelthen jeg kan lave et kort over den her ø vi befinder os på. Jeg har gjort en lille smule, jeg har streamet et par gange herindfra. Jeg har skaffet nogle flere ressourcer. Jeg har lavet den her lille træfarve vi har. Der har jeg gået 8 blokke op, og så har jeg bare sat nogle blokke der, som træerne ikke kan vokse igennem. Og det er bare for at forhindre at vi får høje træer, fordi de trælser og fælde. Og så herover har jeg prøvet at bare lige sætte nogle blokke her, og så så jeg kan vokse nogle høje træer, de her 2x2 træer, for at få noget mere træ. Undskyld, jeg er stadigvæk forkølet. Eller hvad det nu er. Jeg skal faktisk til læge i dag, for at det kan være, at lægen kan fortælle mig, hvad der er, hvad jeg fejler. Det vil være rigtig fedt. Så har jeg fjernet, der var nogle bakker her, og der var et stort hul her. Det har jeg fjernet og dækket. Så nu er der en stor åbning hernede, og det er derfor, I kan høre flagermus. De flyver simpelthen rundt hernede, fordi der er mørkt. Så har jeg brugt noget tid på at enchant nogle flere ting. I kan se, at min tools er blevet lidt bedre hernede. Lad os lige prøve at gå ind. Jeg tror snart, det bliver nat. Jeg har enchantet en masse hakker her. Og jeg var meget uheldig med, at jeg blev ved med at få bare efficiency 4. Eller efficiency 4 on breaking, hvilket er en god ting, men jeg ville virkelig gerne have Fortune 3, og det fik jeg så endelig her i går sidst på en stream, så det var rigtig fedt. Så har jeg opgraderet min skål, så den har fået en breaking. Jeg fik det her ved et rent tilfælde. Jeg prøvede at enchant en masse ting, jeg ville se om jeg kunne få et godt svær, og så viste den mig sharpness 4, så tænkte jeg, det tager vi. Og så havde den looting 3, sharpness 4 og en breaking 3. Og så senere enchantede jeg en bog, og der fik jeg så sharpness 4, og den puttede jeg så på her, så vi har sharpness 5. Nu mangler vi kun mending, så er det her perfekt. Og så har jeg lavet en økse og en bue med power 5 og en breaking 3. Så, men jeg tænker, der er et par ting, vi skal i dag. Jeg vil prøve at se, om jeg kan lave sådan nogle item frames. Vi skal lige have noget af det her, og så skal vi have noget af det her jern her. Lige skille det der ad. Fordi så vil jeg prøve at se, om jeg kan bruge det her over til at lave nogle kort. Så hvis vi nu siger, at vi skal lave papir. Kan vi ikke lave papir her? Der. Hvis jeg klikker en gang der, så viser den mig opskriften. Så kan jeg klikke herover for at tage den ud. Så kan jeg trykke en gang mere. Så kan jeg trykke flere gange, så giver den mig flere. Og I kan se, at det tager herfra og putter op herop. Eller jeg kan holde shift ned og klik. Og så putter den dem alle sammen op. Og så kan jeg holde shift ned og klik der. Og så crafter den dem alle sammen for mig. Det er rigtig smart. Så kan vi lave nogle craft de her. Så lad os lige prøve at lave H1. Lad os lige prøve at lave 8. Sådan, så har vi 9 af dem. Og så vil jeg lave nogle af de der kompasser. Kan jeg vide, hvor kompasser det er hen? Det er nok under redstone. Har jeg ikke nok til at lave kompass? Når kompasser, det var under kompasser, sjovt nok. Lad os prøve at lave, lave 9 af dem. Sådan. Og så burde vi nemlig kunne lave et map nu. Kan jeg ikke lave et map? Er det ikke bare kompass på papir rundt om? Hvorfor viser den mig ikke det? Det kan den også. Empty map. Okay, men man må så ikke shift-klikke det ud, fordi så er den laver det forkerte. Så nu laver vi lige, jeg vil lige lave nogle maps, jeg ved ikke hvor mange jeg skal bruge, nu laver jeg 9. Det er derfor jeg lavede 9 af de der ting der. Okay, og så tømmer jeg lige min inventory og sover, og så skal vi lige prøve at se om vi kan finde ud af at map den her ø vi er på, inden vi gør alt for mange ændringer ved den. Sådan, så er det blevet morgen igen. Jeg har fået ryddet op i mit inventory her, og jeg tænker at jeg vil prøve at lave sådan lidt en kort væg herover. Vi kan altid flytte det senere. Jeg må altså meget undskylde, at I skal høre på min forkølede hoved her, men den her forkølelse, den nægter simpelthen at gå væk, og jeg har ingen anelse om hvorfor. Men nu må vi se. Så vi tager et kort, og så står vi her uden for vores dør, og så højreklik. Og vi er, hvad er det, nederst til venstre ser det ud til. Så hvis nu hænger dem her op, sådan der, og så, hvad er det her? Lad os prøve at sætte det i midten. Ej, jeg tror, jeg tager det med. Og så tager vi et kort mere med. Og så prøver vi at løbe den her vej faktisk opad ifølge det her. Lad os prøve at se, så kommer vi op til. Så løber vi ud af kortet der. Det vil sige, at hvis jeg højreklikker på det næste kort her, så viser den det her. Okay, så skal vi lige. I kan se heroppe har det ikke fået helt udfyldt. Så jeg skal lige løbe lidt den her vej her. Og så har det udfyldt kortet nu. Og I kan se her. På streamen der begyndte jeg at lægge noget jord ned, fordi alt det her inde i den her bugt her, eller hvad vi skal kalde det, det er rent faktisk mushroom biome, som der står her, mushroom island.
Så vi bare dække det over, så vi kan få mere landmasse, i stedet for vi har vand. Det skal vi ikke rigtig bruge til noget. Så lad os se. Vi havde den der, så har vi den her. Ja, jeg tror, jeg vil prøve at løbe lidt rundt og se, om jeg kan mappe den her ø her. Og så prøve at hænge dem op, og så kan vi prøve at se på det sammen. Så det vil jeg lige gøre, og så er jeg tilbage lige om lidt. Sådan, jeg tror, jeg får lavet de fleste af dem nu. Den der, den havde vi. Så det var en kopi. Hvad er den her? Den hører vist til dernede. Ej, det gør den ikke. Derop, ja. Og så den her. Den hører til dernede. Nej, det var også en kopi. Havde jeg ikke... Så jeg mangler et eller andet derovre. Jeg havde en kopi af et eller andet. Hvor var det, var hen? Det her, det er her, hvor vi står. Så vi mangler at løbe derhen. For enden af den her. Det er lige herovre. Og så nedad i stedet for opad. Det er ikke sikkert, der er noget. Lad os prøve at se. Der mangler et eller andet, fordi jeg løb derover. Det skal jeg så ikke. Jeg skulle løbe herover i stedet for. Og så ud her. Der er garanteret ikke ret meget, der mangler. Okay, lad os bare lave et her. Se, hvad det bliver til. Vi laver et kort under vandet. Der er ikke rigtig noget, nej. Men jeg bliver nødt til at svømme ud, for ligesom at få explored. I kan se, hvordan den explorer nu her. Så det gør jeg lige, så løber tilbage og hænger det op, og så ser vi på det samme. Lad os se, om det her det gør det færdigt. Ja, sådan der. Okay. Så jeg kan ligesom se der, hvor der er... Jeg tror, der, hvor der er lyserblåt her. Det herude, det er Deep Ocean. Det er mørk og blå her rundt om. Jeg tror, der, hvor der er lyserblåt, det er der, hvor der rent faktisk er Mushroom Island. Der er et eller andet dernede, jeg ved ikke, hvad det er. Men vi står lige her i midten. I kan se vores lille farm. Der er den grønne plet, der er lige der. Det er den, der er lige der. Og træerne der henad, de står der. Og den store ting, der er lige der, den grønne ting, det er det der træ lige der. Så nu kan vi ligesom se området, vi bor på her. Og efterhånden, som vi laver det om, så kan vi prøve at kigge på det. Jeg tror, nu skal jeg lige rydde op i mit inventory her. Og så skal jeg have fundet ud af, hvor vi skal sætte en end portal. Fordi jeg har faktisk været nede og mine. Jeg har noget obsidian her, så det tager vi lige med. Men jeg vil lige gøre klar. Sådan. Så fik vi ryddet op i vores lommer. Vores rygsæk. Og jeg fik lavet noget flint and steel. Jeg tænker herover, der er ligesom sådan en passende væg. Det er ikke for tæt på derover. Jeg ved ikke, om vi skal bygge et eller andet her på et eller andet tidspunkt. For nu er vi stadigvæk meget tidligt, så jeg skynder mig ikke med ting. Så jeg tænker, hvis vi nu laver her, der er ligesom en passende åbning her, eller hvad man skal sige. At vi kan sætte en portal her, måske. Vil det ikke være godt? Det tror jeg. Godt. Så lad os grave den ned en gang. Og så gør jeg sådan her. Så laver vi den bare almindelig størrelse. Whoop. Og så kan vi på et tidspunkt måske dække det over eller et eller andet. Det ved jeg ikke. Men nu har vi i hvert fald en flint and steel. Bum. Sådan. Og så skal vi have nogle blokke på min hotbar. Og så har jeg taget en kiste med. Og en ekstra flint and steel. Det er altid en god idé. Fordi hvis du nu er i Nether, og din portal bliver sprunget i luften af en ghast eller et eller andet, så er det godt at kunne tænde den igen. Så lad os prøve at se. Advancement, we need to go deeper. Det var det, der hedder achievements før. Okay. Vi kan jo ikke lave kort herinde. Hvad er vi ved koordinatvis? Okay. Det er jo egentlig mest for, at jeg har det på videobevis, eller hvad man skal sige. Så hvis jeg lige... tror lige, at gøre sådan her. Det er altid en god idé at lige grave sine ting lidt ned. Så kan vi lige gøre sådan. Og så kan vi gøre således. Bum bum. Og så putter vi en ekstra derind. Og så sådan. Og så tier dem der. Fordi så kan vi altid lave en portal og komme ud herfra igen. Og så beholder vi bare det her på vores hotbar. Så skal jeg sådan set bare ud og kigge mig lidt omkring. Jeg skal have noget glowstone. Jeg skal have noget nether quartz. Og nu har jeg jo min dejlige hakke her, som har fortune. Så det er rigtig fedt. Så nu kan vi få en masse af det her gode sager her. Yeah, baby. Godt. Og så vil jeg se, om jeg kan finde et nether fortress selvfølgelig ved at kigge mig lidt omkring. Men det er begrænset, hvor spændende det er at se, at jeg løber rundt herinde og gør alle de her ting. Hvis der sker noget spændende, så skal jeg nok vise jer det. Jeg forsøger at slå nogle ghastly pus ihjel. Og så videre, og så videre. Men ellers så er det bare helt almindeligt standard løbe rundt i Nether og skaffe ting. Så det vil jeg gøre. Og tilbage om 2 sekunder. Jeg har lige enchantet en bog.
Jeg fik noget, der hedder Sweeping Edge. Det skal vi prøve at putte på mit svær. Yes. Og det er den chart, der gør, at når du slår, så rammer du alle, der står foran dig med den samme styrke som altså med den samme styrke med svært, som om at du havde ramt dem alle som individuelt. Så den glæder mig til at prøve. Det kan være, at jeg lige skal prøve at gå ned til min farm og teste den. Nå, lad os prøve det her. Wow. Alle sammen døde på én gang. Lad os se, 15-22. Jeg kigger lige på durability nede på den nu. Om den tager en durability for hver monster, du slår ihjel, eller om den tager én. Nu er der også unbreaking på, så der er en chance for, at den ikke tager en durability. Så lad os se, hvor mange er der her. Der er 8-9 stykker eller sådan noget vel. Der står der 15-22. Lad os prøve igen. Okay, der fik jeg ikke dem alle sammen. 15-22 stadigvæk, så den tager en. Den prøver at tage en durability for hver swing. Og du så rammer dem alle sammen. Det er bare en positiv ting. Og så har jeg så looting på, så jeg får masser af items fra de her gutter. 15-22 stadigvæk. Yes. Okay, det er super. Det er en rigtig god enchant. Den er jeg glad for. Jeg er tilbage i Nether her. Jeg har lige gravet en tunnel over til et Nether Fortress, jeg har fundet herovre. Der er ikke så langt tilbage. Et par hundrede blokke i hver retning. Jeg stak lige hovedet herned. Jeg vil lave en trappe ned, inden jeg begyndte at optage. Og så kom der lige et skelet og skød på mig. Så det synes jeg er det eneste, I er gået glip af. Jeg skal bruge nogle blaze rods, så jeg kan lave nogle ender chests og sådan. Og så er det også bare godt lige at... Wow, jeg rykker rent faktisk hovedet tilbage i min stol her. Hov, han døde hurtigt. Godt nok. Fordi jeg blev forskrækket over den der ildkugle der. Lad os lige... Jeg skal gøre det her, som jeg plejer at gøre. Så jeg sætter sådan nogle... jeg laver sådan nogle markers til mig selv, der viser mig, hvilken vej jeg skal gå, når jeg går tilbage herfra. Så sådan en fakkel på væggen, der er hen for enden. Det betyder, at det er en dead end. Jeg kan ikke komme videre den vej. Og en cobblestone block med en fakkel på betyder, faklen peger mod udgangen. Og så går jeg ellers bare rundt og kigger, og ser, om jeg kan finde et eller andet herinde. Vi skal også bruge noget nether ward. Det vil være godt. Jeg skal lige lave en marker her, så vi ved, hvis vi kommer op fra en anden vinkel. Okay, vi skal også lave en hernede, men det kan vi gøre herhen i krydset. Sådan. Der er en blaze dernede, og der er et eller andet herhen. Der er en kiste Reno. Kan vi vide, hvad vi har i den? Ikke noget spændende, vi tager den bare med. Og ham der vil vi gerne snakke med. Hej med dig. Nu har jeg looting, så hvis vi nu kunne få... få nogle skulls her, så vil det jo være fedt. Jeg må hellere spise en bøf. Jeg ved godt, det er mørkt hernede, det beklager jeg, men det kan jeg ikke rigtig lige fikse på noget andet tidspunkt. Lad os sætte ind der. Og når jeg lyser det op på den her måde, så forhindrer det selvfølgelig også... Hov, hej. Så forhindrer det Wither Skeleton, siger spawn. Kom nu herind, din hat. Okay, kan I se ham nu? Der er ikke ild i ham. Det betyder, at han er ikke farlig. Nu kommer der ild i ham, nu er han farlig. Og der er ild i ham, så er han klar til at kaste ildkugler. Så kaster han ildkugler, så går han ud. Så gør han ingenting længere. Sådan, så fik vi vores første blaze rods. Det var godt. Er der noget her? Det tror jeg ikke. Jeg tror lige, jeg vil løbe rundt, så jeg kan finde en blaze spawner eller et eller andet her. Måske få nogle skulls. Der er en dead end herhen. Og så, vi skal ikke bruge en masse tid hernede sammen, fordi det er ikke super spændende at se folk løbe rundt. Så jeg vil lige løbe rundt og kigge og tilbage nemlig. Jeg har løbet rundt i lang tid her. Jeg kan ikke rigtig finde noget. Men jeg fandt lige den kiste her. Og her er der Nether Ward. Så vi behøver sådan set ikke finde det. Så skal jeg bare finde Soul Sand. Jeg tager lige den her med. Jeg er inde i et andet Nether Fortress nu, som faktisk forbinder til det første. Det første havde ikke rigtig noget. Der var en masse spawners. Altså blaze spawners. Men der var ikke rigtig nogen der var ikke noget Nether Ward. Og nogle af de der ting under jorden, man leder efter. Og jeg leder også efter et godt sted at lave en Wither Skeleton Farm. Det vil også være rigtig godt. Se ham her. Har du noget til mig? Det havde du ikke. Nå, jeg leder bare videre herinde. Okay, nu har jeg fundet en del blaze rods her. Og jeg har markeret, taget nogle screenshots af, hvor der er nogle blaze spawners, hvis jeg skal lave en farm på et tidspunkt. Det bliver nok nødt til, hvis vi skal bruge en masse blaze rods. Det ved jeg ikke, om vi skal. Men nu vil jeg løbe tilbage, og så vil jeg se undervejs, hvis jeg kan,
om jeg kan finde noget soul sand. Fordi uden soul sand kan vi ikke lave flere blaze, hvad hedder de, nether wards. Så det vil jeg lige holde øje med, men nu vil jeg løbe hjem igen. Og så lige se, om der er tid til mere i den her video. Jeg ved ikke, hvor langt der er blevet. Jeg har optaget rigtig lang tid allerede. Men det er jo ikke ens betydende med, at det bliver en lang video, som I nok ved. Så vi ses, når jeg er kommet et stykke hjem af. Før det her kan jeg se, at vejen herover den er ikke uden fare. Hvis jeg skal herover igen, så skal jeg nok lave en mere permanent og sikrere løsning. Fordi det her, det er lidt farligt, hvis vi møder en blæs undervejs. Jeg kigger efter soul sand, jeg kan ikke lige se noget. Nå, vi ses, når jeg har fundet ud af lidt mere. Aha, kan I se dernede? Jeg skal lige markere, det her, det er vejen tilbage, sådan. Og så lad os... godt, au, det er gjort. Og nu skal vi samle noget af det her. Yay! Vi skal også bruge det til at slås mod witherbosser og sådan noget, så vi lige skal tage en del, nu vi er her. Okay, velkommen tilbage. Det har været nogle timer siden, jeg sidst spillede. Jeg har været nede ved lægen for at høre, hvad han sagde. De tog noget blod og testede det, og de kunne ikke finde ud af noget. Så jeg skal derned igen i morgen og testes endnu en gang. Så tidligt i morgen tidligt skal jeg ned og have taget nogle blodprøver. Nå, vil du det? Jeg tænker, jeg vil prøve et eksperiment. Hov, er det en fejl, jeg havde glemt der? Kan du lige... Vent, du skal lige hoppe ned. Og skal selvfølgelig være blokker oven på den der. Det havde jeg glemt. Men jeg tænker, jeg vil prøve at se, om jeg kan lave en eller anden form for eksperiment her, hvor vi kan... Hvorfor er der ikke nogen skeletter? Nå, de er også deroppe. Okay. Hvis vi nu gør sådan her, og så sådan her, så er der stadigvæk mørkt derinde. Men så burde vi kunne kigge ind. Og skeletterne burde sådan set kunne skyde igennem. Det ved jeg ikke. Men der er stadigvæk mørkt derinde, fordi det her, det blokerer for lyset. Men så kan vi kigge ind og se. Ja. Så det tror jeg lige, vil gøre noget mere af her. Måske en den her vej også. Sådan. Så er vi helt hen ved skælpene nu. Nu må vi se, om vi bliver skudt til smadret af de der skælpes der. I kan se, hvordan det bliver mørkt, når jeg fjerner den, eller sætter den sidste. Det kan godt være, det er en skidt idé, faktisk. Måske skal jeg bruge noget andet. Fordi nu begynder de bare at skyde og slås og sådan noget. Ja, ja. Nå, men jeg vil lige bare lige have lidt mere XP. Sådan. Og så kan vi smutte herfra igen. Jeg løber lige op til min base, og så skal vi lige prøve en charnet på ting. Jeg vil simpelthen gerne have silk touch. Det har jeg ikke fået endnu. Giv mig silk touch. Okay, lad os se, hvad vi kan få her. Kan vi få silk touch? Unbreaking. Unbreaking. Hvad med en bog? Lock of the sea? No. Lad os prøve den der. Silk touch? Nej. Hvad med den her nu? Unbreaking? No. Vi kan lige lave en... vi laver lige en hakke mere. Nej, der skal ikke tre kun. Sådan. Så skal vi have et par pinde. Sådan. Og så kan man nemlig klikke her, og så gør sådan her. Så her. Bum, bum, bum. Haha, dejligt. Okay. Unbreaking. Og Fortune 2. Og nu har jeg ikke flere XP's. Prøv at kigge på kortet dernede i bunden til højre. Kan I se? Der står slice. Ja, ja. Hvordan tror jeg, jeg har gjort det? Er nogen, der har nogle gæt? Nogen, der har nogle gæt? Kom, skriv jeres gæt nede. Okay, I kan se det her. Lad os lige slå den der fra. Det er mushrooms. Prøv at se her. Jeg skriver det bare lige med nogle mushrooms her. Det bliver simpelthen... de bliver grønne på kortet. Så hvis vi fjerner det her... Sådan. Og så kigger på kortet, så står der lice. Ulækkert. Men det er simpelthen... Hvad er det, der er? Der er et eller andet på kortet. Hov. Der er et eller andet lige her... Hvor er det henne? Lige her, der er... Jeg ved ikke, den tror, der er et eller andet her. Nå, ligegyldigt. Jeg vil bare lige vise jer, at på det her... På en Mushroom Island, hvis du skriver noget med de her... Hvad hedder de? Med mushrooms. Så kan du dukke op på kortet som grønt, hvilket er vildt underligt. Men pynt bare med det. Det, jeg egentlig ville teste, det var, at... Hvis jeg nu tager... Det var forkert. Hvis jeg tager kortet i hånden, og så vi kigger på det der... Det farver, der er... ude i vandet... Om jeg måske ud fra de farver kan se, hvorhen det er Mushroom Island, og hvor det ikke er henne. Fordi hvis vi går herover, og så vi kigger, så skal vi have F3 frem igen. Hvis jeg så går hen hertil, så mener det var her omkring, at den fuldt. Det vil sige, hvis jeg kører op langs den kant, der er her, sådan, hvis jeg vil køre op her langs den, og så fylde det her ud med jord. Om jeg så kunne bruge kortet, i stedet for at bruge F3-menuen.
Så hvis nu går ud her, så er det her Ocean. Ocean, hvornår starter det? Mushroom Island Shore, det starter her. Det går op der. Og der. Der. Og så bliver det til Ocean der. Sådan der. Ja, prøv at se. Det følger, hvis du lige går lidt væk. Så kan man se, det følger nærmest den der kant op. Det er da lidt interessant, hva'? Hvis jeg nu løber herover, lad os prøve at se herover. Så burde vi kunne se det herover. Jeg skal virkelig have nogle Depth Strider. Det ville være rart med Depth Strider. Det er en af de bedste enchants. Kan jeg virkelig godt lide. Det er den, der gør, at du går hurtigt i vandet. Så hvis vi går herud, og så vi kigger, hvor kanten her, den lyseblå, bliver til mere og mere mørkeblå. Og så kigger vi op på Barm Ocean her. Det skifter lige her ved den her kant. Så jeg kan simpelthen bruge kort til at se, hvor stor den her mushroom biome den er. Det synes jeg er ret cool. Det var jeg ikke klar over. Det vil jeg bare lige vise jer. Nå, med det så tror jeg faktisk, jeg vil stoppe. Ja, I kan se alle de her. Jeg vidste ikke, hvad alle de grønne pletter var faktisk her. I kan se dem på kortet. Og det viser sig, at det er alle de der mushrooms, der er rundt omkring på øen. De store runde der, det er selvfølgelig de store røde mushrooms og de store brune mushrooms der. Og så de der klatter der, det er der, hvor der er... det der, hvor jeg satte fakler, var der ligesom er ocean biome helt derind til. Jeg ved ikke, hvad det der op der er. Det ved jeg ikke. Så jeg skal tjekke det mere grundigt, når jeg går rundt og fylder det her ud. Jeg ved faktisk ikke, om jeg vil fylde det hele ud med jord. Og det kan være, at jeg skulle vente indtil jeg har fået silk touch. Det tror jeg, vil arbejde noget mere på. Så mellem det her afsnit og næste afsnit, så er der et par ting, jeg gerne vil gøre. Jeg vil blive ved med at enchant og håbe på at få silk touch, så jeg kan få noget græs med heroppe på et tidspunkt. Så vil jeg blive ved med at løbe rundt og tjekke, om der kommer nogle køer, der spawner igen. Der er faktisk kommet en ny 1.4, se pre-release 1.4 her. Da jeg startede det her afsnit, der var i pre-release 3. Så i løbet af dagen er der kommet en ny pre-release, fordi der var en slem fejl i 1.3'eren, da 1.4'eren er kommet. Så jeg vil lede efter køerne, så vil jeg prøve at fange dem, så jeg kan få nogle flere breeded. Er nogen af dem her færdig? Den der var vist færdig. Yes. Jeg har lavet en lille midlertidig farm hernede. Så vil jeg også lede efter en slime chunk, og så grave den ud, fordi jeg skal få snart, hvis jeg skal i gang med at lave ting snart, så skal jeg nok bruge sticky pistons og alt sådan noget til at lave nogle små redstone contraptions til at lave timer, og så alle de der ting, der, det kender I nok. Men jeg vil i hvert fald stoppe for nu. Vi kan lige stille os herude foran kortet, fordi det er ligesom en af de ting, vi har nået i dag. Og så håber jeg, at I har nydt dagens afsnit. Kan I passe rigtig godt på jer selv, indtil vi ses næste gang. Hej hej.